Selvom det på mange måder er trist, at EM er over, så betyder det selvfølgelig også på den anden side, at vi igen kan begynde at lave noget mere, hvad kan man sige, almindeligt Chelsea-relateret content her på kanalen. Og derfor skal vi altså, som I selvfølgelig kan se på skærmen her, og ikke mindst på titlen, lave en tierlist over basically Chelsea's 21-22 transfervindue, hvor jeg egentlig bare kommer til at gå igennem alle spillerne i truppen og sige, jamen, hvor ligger jeg personligt selv med dem? Altså, hvad skal der komme til at ske her i transfervinduet? Og derfor har vi altså lavet de her 5 tiers her, hvor det allerøverste, det er urørlig. Det giver sig selv. Altså, der er ikke noget kommet der. Den her spiller skal for alt i verden blive i klubben. Så har vi burde helst blive. Igen, det er sådan, okay. Jeg vil foretrække, hvis de blev. Det er ikke sådan, hvor jeg sidder og tænker, gør alt for, de bliver. Men hvis, altså, jeg vil foretrække, hvis de bliver. Lad os sige det på den måde. Så har vi selv, hvis der kommer det rette bud. Så det er sådan lidt igen, jeg ved, sådan lidt splittet på den ene side. Det er ikke fordi, jeg synes, de skal væk. Det er heller ikke fordi, jeg tænker, de skal absolut blive. Hvis der kommer det rigtige tilbud, den rigtige sum af penge, jamen, så vil jeg ikke være imod at sælge dem i hvert fald. Så har vi lån ud, den giver sig selv sjovt nok, og så har vi altså til sidst, it's time to go, som selvfølgelig er, jamen, den her spiller her, for alt i verden skal vi bare skille os af med ham hurtigst muligt. Så ja, lad os bare hoppe direkte ud i det, og vi starter ud med allerede en meget kontroversiel en her, det er altså Emerson. Og grunden til, at den er svær at placere, det er, fordi vi har jo 3 venstrebacks lige nu. Så der er ikke nogen tvivl om, at de 3 venstrebacks, vi har, jamen, der skal en af dem væk. Ben Chilwell er selvfølgelig uden tvivl en, der bliver. Så det kommer til at stå mellem Emerson og Marcus Alonso. Og der er rigtig gode argumenter for, hvorfor den ene og den anden skal blive. Altså, der er rigtig gode argumenter, hvorfor Emerson burde være den, vi beholder. Der er rigtig gode argumenter, hvorfor at Marcus Alonso er den, vi beholder. Jeg føler måske, at Emerson er en lidt mere spændende spiller, der har noget med at byde på. Vi har stadig ikke helt set, hvad der er fra ham. Så vidt jeg ved, han er også yngre end Marcus Alonso. Hvis jeg er helt forkert på den, så er det virkelig akavet. Det mener jeg, han er. Så måske er han lidt mere the safe pick på den måde. På den anden side kan man også sige, at Marcus Alonso er en spiller, der har været i klubben længere tid. Ikke fordi han har været så meget længere end Emerson, men alligevel har han med til at vinde ligaen med os i sin første sæson og så videre. Så han virker for mig som en spiller, der alligevel, han kender lidt mere til klubben. Jeg føler, hans kærlighed til klubben er lidt større, for han har ofte været fast mand. Emerson har aldrig på noget som helst tidspunkt været fast mand for os. Så derfor ville det måske være argumenter for, at vi skulle beholde Marcus Alonso. Vi ved ligesom, hvad vi får med ham. Det er ofte ikke særlig godt, men jeg tror, det er derfor, jeg vælger at gå med, at vi siger Emerson, it's time to go. Ingen gang noget negativt, fordi han er jo en fornuftig spiller, men altså, det er sådan set også for hans bedste, jeg vil sige, it's time to go. Altså, der er ikke så meget, der er ikke så meget at komme efter der. Jeg vælger, at vi skiller os af med ham. Og så har vi altså Aspilicueta, som jeg ligger her på røret. Der er ikke noget at komme efter. Manden er vores kaptajn, han har været i klubben siden, hvad var det, 2012 han kom til. Lige efter vi vandt Champions League, jeg er rimelig sikker på det i dag i hvert fald. Så ja, der er ikke så meget at komme efter der. Fantastisk spiller, elsker ham overalt på jorden, han er fantastisk. Så har vi Tammy Abraham, som er en spiller. Jeg kan rigtig godt lide Tammy, og jeg synes, det er så synd, han bare aldrig rigtig får chancen for os længere. Men på den anden side, så viser han bare heller ikke nok til, at han burde gøre det, I guess. Og så alligevel, jeg ved det ikke helt. Jeg har det sådan lidt, jeg lægger ham her i midten, fordi jeg vil ikke have noget imod at se ham blive og få chancen. Jeg har også bare svært ved at se det ske. Så hvis der kommer et rigtigt tilbud, jeg mener, jeg har hørt, at vi vil have 40 mil for ham, hvilket er også vanvittigt, men I mean, I get it. Hvis der kommer en eller anden klub og siger, hey, vi giver 40 mil for Tammy, altså, så burde vi virkelig ikke tænke mere end en gang over det. Altså, så sælger vi ham, fordi de 40 mil kan netop gå til en meget bedre angriber, som for eksempel Haaland, Lukaku, you name it. Så ja, derfor vælger jeg at ligge Tammy Abraham der i midten, desværre. Men ideelt set, så jeg, at han blev, og han blev fast mand for os, fordi jeg elsker ham virkelig super højt. Så har vi Marcus Alonso, og det giver jo så sig selv. Hvis jeg lægger Emerson dernede, og jeg siger, at han skal væk, jamen, så burde Marcus Alonso, I guess, ligge, burde det helst blive. Men skal jeg være helt ærlig, hvis, det er lige før, jeg kunne ligge ham her og sige, hvis der kommer det rigtige bud, så vil jeg ikke have noget imod at sælge Emerson. Altså, det er lige før, at begge to kunne ligge her et eller andet sted. Fordi igen, hvis der kommer en klub og siger, vi vil gerne have Marcus Alonso, og de giver en god slat penge for ham, jamen så sælger vi ham og beholder Emerson. Og men hvis der kommer en klub og siger, vi vil gerne have Emerson, så beholder vi selvfølgelig bare Marcus Alonso. Men
jeg ville, hvis jeg skulle vælge mellem de to, så ville jeg foretrække at beholde Marcos Alonso. Så derfor lægger jeg ham sådan der. That's it. Så har vi Jorginho igen. Ingen tvivl der. Urørlig. Han havde en fantastisk sæson. For sidste sæson havde en fantastisk EM med Italien, hvor han vandt selvfølgelig. Sjovt nok. Og var klart en af deres bedste spillere. Klart en af turneringens bedste spillere overhovedet. Så ja, big up Jorginho. Jeg har altid været virkelig stor fan af ham, og jeg er så glad for at se, at han også endelig er begyndt at få den respekt, han faktisk fortjener, fordi han er virkelig en klasse spiller. Så har vi Kepa, og igen, jeg har det sådan, jeg lægger ham her, selv hvis der rette bud, selv hvis der kommer det rette bud, fordi det er sådan lidt, altså manden, det er også sundt for manden skal sidde og være reservekeeper. Han er verdens dyreste keeper, han er stadigvæk mega ung. Han har brug for at spille, så han har brug for at udvikle sig, og det får han ikke, han får ikke en skid af det ved bare at sidde på vores bænk. Så I mean, hvis han har det fint med at være reservekeeper, fair nok. Jeg vil virkelig ønske, at vi kunne se et eller andet Kepa Redemption arc, hvor han bare kom tilbage og var en klasse keeper. Det ville være drømmescenariet igen. Det ville være fantastisk, hvis han kom ind og lige pludselig bare viser sig at være fantastisk. Men hvis der kommer en klub og siger, hey, boys, vi giver jer, I don't know, 30-40 mil måske for Kepa. Ja, så synes jeg bare, at vi skal sælge ham, take the L og sige, okay, det var så en af de værste transfers nogensinde, men hey, vi fik da i det mindste lidt af vores penge igen, I guess. Så har vi Kovacic, som jeg sådan lidt burde helst blive. Godt lide Kovacic, men han er også sådan lidt, han er ofte sådan en tredje mand bag Kante og Jorginho, så han er bare en fantastisk spiller at have siddende, fordi du ved bare, at han giver 100%, når han kommer ind. Altså, den mand, han har virkelig bare en motor et eller andet sted ind i kroppen. Altså, han bliver bare ved med at køre, og han er også bare vanvittig til at drible, tackle osv. Så han er sådan en, der bare altid går og smider ind sent i kampe også, osv. Så igen, jeg vil foretrække, hvis vi beholder ham. Det er ikke, fordi han er urørlig overhovedet. Så har vi Zuma. Igen, jeg vil sige, it's time to go. Simpelthen fordi, jeg ved godt, jeg ofte er meget kritisk over for Zuma, og jeg forstår godt, hvis nogen af måske synes, det er lidt for meget. Jeg synes simpelthen, ud af alle de centerbacks, vi har, så er Zuma med længder den absolut værste. Altså, det er ikke engang tæt på. Så jeg har det sådan, prøv at høre, hvis han alligevel ikke er i Tuchels planer, så for det første, tak Tuchel, fordi hver gang jeg ser Zuma spille, så er det simpelthen, det mit hjerte, jeg kan bare mærke, at mit hjerte begynder at pumpe dobbelt så hurtigt. Altså, fordi det kan godt være, puha, ja, det kan godt være meget stressende at se på, når han spiller nogle gange. Så hvis vi sælger ham, det vil honestly ikke gøre mig noget. Så har vi Thiago Silva, som er fuldstændig urørlig efter min mening. Der er ikke noget at komme efter. Han kom ind, og han har bare været en kæmpe forbedring på vores hold. Altså, han har gjort vores hold så meget bedre, vores forsvar så meget bedre, og så der kan bare ikke være to meninger omkring det. Selvfølgelig er han urørlig. Selvfølgelig burde han blive i næste sæson, og indtil han selvfølgelig føler, han kan spille på det niveau. Så har vi Rhys James, hvor jeg også vil sige, fuldstændig urørlig. Og her kommer vi så til noget, fordi vi har jo været ude efter Hakimi, åbenbart. Jeg synes, det er fuldstændig sindssygt. Og jeg kan huske, da det var, at vi ikke fik ham. Hvor der var mange Chelsea-fans, der var sådan, no, hvorfor fik vi ham ikke? Og der var rigtig mange, der var sådan, haha, Chelsea-fans, take the L. I kunne ikke engang få Hakimi. Meanwhile, så sad jeg bare her og var sådan, thank fucking God, for vi ikke købt Hakimi. Latterligt høj pris. Og latterligt mange penge i løn, som PSG giver til ham. Jeg synes, det er fuldstændig sindssygt. Og jeg er så glad for, at han valgte at basically gå til en eller anden taberklub i Paris, i stedet for at tage til The Champions of Europe. Okay, det lyder åndssvagt at sige på den måde, men like legit, jeg er så ligeglad med, at vi ikke fik ham, fordi, eller tværtimod, jeg er faktisk så glad for, at vi ikke fik ham, fordi også bare, jeg kan ikke se, hvad vi skulle med en ny højreback. Jeg ved godt, Tuchel måske har planer om at smide Rhys James mere og mere ind som en højre central centerback. Okay, det giver god mening. Men skal vi så ud og give de der, hvad var det, 60, 70, 80 millioner, jeg ved ikke engang, hvor meget det var for Hakimi. Altså det er sådan lidt, så synes jeg alligevel,
de penge kunne bruges på mange andre bedre punkter. Det er bare min mening. Så ja, jeg har det sådan lidt. Reece James for mig, fantastisk spiller. Han er Chelsea through and through. Han har været her siden, han var helt ung. Altså, selvfølgelig skal han da bare blive i klubben. Selvfølgelig skal han da være vores højreback for years to come. Der er ikke noget at diskutere. Og det samme gælder også med Rüdiger. Jeg ved godt, man har hørt historier om hans han er måske lidt andre steder nogle gange. Man ved ikke helt, om han faktisk har lyst til at blive i klubben. Hvis vi sælger ham, I mean, well, så er det, hvad det er. Men den sæson, han lige har haft med, specielt efter Tuchel kom ind, det er altså fuldstændig sindssygt. Så ja, big up Rüdiger. Der er simpelthen ikke noget at komme efter der. Han skal bare blive, altså, på enhver bekostning. Og så har vi altså Kai Havertz igen, urørlig. Og der er ikke, det, altså, det kan bare ikke diskutere, så det er simpelthen bare fordi, jamen, vi gav så mange penge for ham. Han er ung, og det lignede, jo længere sæsonen skred frem, jamen, jo mere sikker blev han, jo bedre blev han, osv. Så altså, jeg er bare klar på at se ham fyre den af i næste sæson. Det bliver så fedt. Så har vi Hudson-Odoi. Ja, se. Skal jeg være helt ærlig, jeg lægger ham her. Jeg lægger ham her, og det er ikke fedt, fordi han er en spiller. Der var det der med, at Bayern var ude efter ham, og så valgte han så alligevel at blive, fordi vi gav ham latterligt høj løn. Så allerede der fuckede han os lidt over, faktisk. Og jeg har hørt det her med, at han ikke rigtig er i Tuchels planer. Han fungerede okay på en højere wingback, og det kan også noget, men altså alligevel, jeg har det bare sådan, Hudson-Odoi har fået så mange chancer, og han har fået utroligt mange chancer. Og jeg synes bare aldrig rigtig, han tager den. Altså, han er aldrig rigtig en game changer. Han, det ved jeg ikke helt, jeg er bare aldrig rigtig imponeret, når jeg ser ham spille. Så jeg har det sådan lidt, hvis Tuchel giver ham en chance til, så fair nok, så håber jeg, altså over alt i verden, at han rent faktisk kommer til at blive en succes for os. Jeg har bare svært ved at se det ske. Så hvis der kommer en klub og siger, hvis Bayern lige pludselig kommer igen og siger, hey boys, hvad siger I til, vi lige henter Hudson-Odoi? Altså, så har jeg det sådan, hvis der kommer det rette tilbud, det er altså, det, eller det, hvis der kommer det rette bud, altså, så, ja, så er jeg simpelthen ikke i tvivl om, at ja, så skal vi af med ham. Så, sådan er det. Så har vi Pulisic. Jeg lægger ham i burde helst blive. Det er ikke fordi, jeg føler, han er urørlig, og hans billede, han er også sådan lidt, han er aldrig rigtig fast, man, you know. Men det er også problemet med ham også bare, at han er skadet så tit. Så ja, han er meget eksplosiv. Han har rigtig meget at byde på, men ofte så er det ikke lige det, vi får at se, fordi, well, så ligger han bare skadet i stedet for. Så det er sådan lidt, altså han er ikke urørlig, men jeg synes heller ikke, at vi burde sælge ham. Så jeg har det sådan lidt, burde helst blive. Og så har vi Mason Mount. Come on. Urørlig. Jeg gider ikke engang sidde og bruge tid på det. Mason Mount, vores årets spiller for sidste sæson. Jeg lige købte en ny Chelsea-trøje. Han er selvfølgelig bagpå. Mason Mount, mine damer og herrer. Klasse spiller. Altså, og så er der virkelig ikke mere at sige til det. Og så har vi Ben Chilwell, og igen har det på præcis samme måde. Han er fuldstændig urørlig for mig, Chilwell. Altså, det er bare en spiller, hvor jeg tænker, ham der, han kan være vores venstreback de næste 10 år. Altså, det vil jeg honestly ikke have noget imod. Altså, det er virkelig en Ashley Cole region for mig. Det er sådan, jeg ser ham. Så igen, fuldstændig urørlig. Så har vi Hakim Ziyech, hvor han er svær at placere, fordi vi så en gang imellem, hvad han kunne sidste sæson. Når han leverede dem, så var det også rigtig godt. Men igen, så er der også nogle gange, hvor man sådan, er han virkelig det, vi mangler? Er han det rigtige for os? Man kan sige, en ting med Hakim Ziyech, det er, at han scorede rigtig mange vigtige mål for os. Altså, jeg kan give dig måske en 3-4 eksempler på mål, vi scorede sidste sæson, hvor altså, der var rigtig vigtige for os. Og Ziyech var ham, der scorede dem. Så for det alene, synes jeg nærmest, det trækker op. Jeg har det sådan lidt, igen, jeg lægger ham her, jeg burde helst blive, fordi jeg ser ikke rigtig nogen grund til at sælge ham. Honestly, I mean, hvis der kom det rigtige bud, det kan du jo sådan set sige om alle spillere. I mean, hvis der kommer klub og siger, hey, 100 mil for at spille Guetta, okay, så sælger vi ham. Altså, okay, jeg ved godt, man kan trække den så langt, og det kan man også gøre ved nogle af dem her, for eksempel Ziyech. Hvis der kommer en klub og siger, hey, vi giver jer 40 mil for Ziyech, jamen okay, måske vi burde sælge ham så, men så alligevel, you know, det er jo ikke fordi, der lige er en klub, der burde komme og gøre det, det giver ikke nogen mening. Så jeg har det sådan lidt, lad os bare helst beholde ham, og se, hvad han har at byde på næste sæson, fordi jeg er sikker på, at vi ikke har set det bedste frem endnu i hvert fald.
Så har vi Timo Werner. Var det sådan, det er faktisk, jeg ved ikke engang, om jeg har helt lyst til at lægge ham herop i urørlig. Fordi det føler jeg jo egentlig ikke, han er. Altså, jeg ved ikke, om det er bare mig. Jeg tror, jeg ligger med, at han burde helst blive. Så måske i øverst, vi burde helst blive. Fordi jeg rater Timo Werner. Jeg kan virkelig godt lide ham. Men, det ved jeg ikke. Måske ligger jeg ham her. Ved du hvad, jeg synes, den er svær. Så måske bunden er urørlig. Altså, fordi alligevel, når det kommer til stykket, jamen, jeg er stadig lidt i tvivl om, hvor vi skal bruge ham næste sæson. Altså, skal han være vores angriber, eller skal måske bruge ham på kanten? For hvis vi bruger ham som angriber, jamen, så vil jeg da hellere have, at vi solgte ham og fik en eller anden som Haaland ind, eller sådan noget. Men så er det igen, jamen, hvad så, hvis vi bruger Havertz som angriber, som den der falske nier, kommer Timo Werners ud på kanten? Altså, der er så mange scenarier, det er også bare fordi, jeg selvfølgelig, sjovt nok, ikke har nogen idé om, hvad fanden Tuchels planer er. Så, I don't know. Jeg tror, jeg ligger ham deroppe alligevel i urørlig, fordi jamen, jeg kan godt lide Timo Werner. Jeg synes faktisk, han havde en virkelig god sæson for os. Altså, det havde han, når det kommer til stykket. Og hvis han bare kunne finde ud af at fucking afslutte sine chancer, jamen, boys, altså, han ville jo være vores bedste spiller. Altså, dead ass. Så, okay, jeg ligger ham deroppe. Måske var lidt for hårdt at smide ham hernede, men han er nok blandt de nederste i urørlig i hvert fald. Så har vi AC, hvor I'm sorry, så jeg lægger ham sgu her. Jeg lægger ham her. Fantastisk spiller af AC. Jeg synes simpelthen, at vi burde investere så meget mere i ham. Vi burde virkelig bare kigge på ham og sige, prøv at det er en spiller, der kan være vores centerback de næste 10 år. No questions asked. På højeste niveau. Du ved, hvad du får. Det er sgu der, jeg lægger med ham i hvert fald. Så har vi N'Golo Kanté. Og jeg kan lige så godt være det, at sige, prøv at der skal ikke være nogen diskussion. Vi lægger Kanté, og vi ligger Mendy op i urørlig. Det er to af, hvis Mount ikke var vores bedste spiller sidste sæson, så er både Mendy og Kanté i hvert fald to virkelig, virkelig enorme contenders til den pris. Så derfor, jeg tror, det har nok været, lige før jeg vil sige, Mendy og Kanté nærmest var de to nemmeste at placere. Sådan af alle sammen. Så ja. Yeah. Hvis jeg skulle sådan lægge dem i rækkefølge nu, fordi nu er vi faktisk færdige. Der er åbenbart sådan stadig 40 milliarder spillere hernede, fordi nogle af dem er blevet lagt ind dobbelt. Vi har også en spiller som Gilmore, han er selvfølgelig blevet lånt ud. Jeg vil faktisk, altså jeg har ikke nogen i lån ud, hvilket jeg faktisk lidt overrasket over. Men hvis Gilmore var en, altså stadig, ikke var blevet lånt ud nu, så havde jeg faktisk lagt ham her. Så, ja. Og så har vi igen også, Caballero, han er jo så smuttet. Så, ja, der er ikke så meget komfort der. Igen, hvis jeg skulle lægge dem, så skulle det nok, det er svært, det vil nærmest være Kanté, Mendy, Mount, sådan nogle deroppe, right? Og sådan nogle som Rüdiger, Azpilicueta, Jorginho. Igen, det er sådan lidt, de kan ligge lidt sådan her. Måske jeg vil nærmest lægge det kind of sådan her. I mean, mange af de her spillere hernede, basically sådan fra Thiago Silva så helt ned til, alle dem kunne man lægge sådan lidt, whatever. Men dem heroppe i hvert fald, det er klart, uærlige spillere, ikke noget at komme efter, burde helst blive, igen vil jeg måske placere, jeg vil nærmest gøre sådan her, I guess, og så tror jeg, igen, den jeg ligger øverst her, det nu er vi bare lige, så vi er klar på den, eller så er vi enige om det, det er ham, der jeg er tættest på at ligge her, bare lige så med på den, så der vil jeg nok ligge Tammy, Kepa, Fais og Cho, som de ligger, ja, jeg vil faktisk lægge dem sådan her. Og så blandt de her to, det er sådan, whatever, I don't really give a shit. Så, ja, det er min tier list. Let's go. Og wow, mit camp dækker faktisk sådan lidt, har jeg lige lagt mærke til. Vent, hvor lang tid har det gjort det? I mean, I ved, jeg har lagt den op, vi kan lige gøre sådan her hurtigt. Så har jeg min tier list. Let's go. Så, ja, yeah. There we go, boys. Der er den. Jeg har rigtig mange op i nørreste, men I mean, vi havde også en god sæson. I mean, når du vinder Champions League, så er det også svært at sidde og svine mange af dine spillere til i hvert fald. Det, altså, så er det klart, at man egentlig har det rimelig, rimelig okay med sit hold sådan in general. Så ja. Yeah. Men det var så det for den her video her, mine damer og herrer. Der er selvfølgelig link til tierlisten nede i beskrivelsen, hvis I selv har lyst til at gå ind og lave den. Om ikke andet, så håber jeg virkelig, at nytte at se med. Hvis I har, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.